Jeg hedder Knud Kær Knudsen. Jeg er svineproducent her på Midtsjælland. Jeg købte min første gård der var i 2011, da jeg var 18 år. Og der vidste jeg så, at det var landbrugsuddannelsen, jeg skulle læse. Først på Høng Landbrugsskole, og så senere anden hovedforløb, og så PL og VL og AØ på Dalum Landbrugsskole. På PL og VL, der var det meget økonomi, altså nu og her. Men på AØ var det sådan også meget strategi, fremtidsrettet. Og det synes jeg var rigtig godt for at lære den lidt mere langsigtede tænkning. Og der var mange af de begreber og modeller, man lærte i strategi. Det var måske ikke lige noget, man sådan lige nu og her kunne bruge. Synes mange elever, men jeg synes faktisk, at det var rigtig godt. Fordi at hvis man selv kunne finde en plan, som man kunne arbejde med. Og det er sådan det grundlæggende, jeg har igennem hele uddannelsen på Dalum Landbrugsskole her. Brugt mine egne planer i eksamensperioderne, og det er også i høj grad på AØ. Meget nemt at få det passet ind. Det var vigtigt for mig at vide, hvordan man bedst muligt fik god økonomi i landbruget. Og der var en af de ting, som jeg har savnet meget ved dengang jeg gik på anden hovedforløb. Det var en mere grundlæggende investeringsberegninger af de ting, man skulle investere i. Hvordan, man er jo nødt til selv at lave beregningerne. Sælgeren laver jo også ofte nogle beregninger. Men det er ikke altid måske helt retningsvisende. Det her det er så Bukkerup Gård, hvor jeg har en eksisterende stald med 2.250 laksestipladser. Og jeg er ved at udvide til at have 7.500 laksestipladser. Mine ambitioner for fremtiden det er at overtage min fars gård. Kan få nok overblik over til at kunne styre det hele. Det kræver meget mere, end man kan lære på skolen, jeg har fundet ud af. Og min største ambition er at kunne få en økonomi, som der gør, at man er handlekraftig, når mulighederne de er der. Og så har jeg en rigtig stor ambition og passion for, at vi får solgt vores kød som værende det kvalitetsprodukt, som det er. Og det arbejder vi også meget intensivt med. Så det står helt klart på min 5-års oversigt over, hvad der skal opnås. Hvis du overvejer at læse agrarøkonom, så vil jeg helt klart anbefale at gøre det, fordi at det giver en helt vildt stor ballast i forhold til økonomi og herunder budgetudfaldelse. Det er virkelig vigtigt, at man selv kan lave sine budgetter i regnskabsprogrammerne. Og det lærer man helt grundlæggende, helt til bunds på lederuddannelsen.